Og hejsa YouTube fra min side af, vi har Patrick med. Yes. Og her er der så et styrket potion til det, og der kan du fikse alle dine armor, og så... Og lad os lige se, om jeg kan få nakket et par stykker. Og jeg er jo konge, så... Ja, jeg er også på en eller anden måde for konge. Okay, der er lag. Så kan du få det der, og... Ja, det var, jeg er lige lidt. Sharpness, og så kommer du snart noget fejl? Ja, og så få power, og så få det der. Der er faktisk mange inde. Yes. Og så kan du få... Og husk at tjekke Patricks kanal ud. Og husk at tjekke XX Gamer, eller XX_gay, XX_Mathias_XX mellemrum gamer, og så kan du få Born Shit, og så kan du også få Fire Protection 6. Så først starter vi med Kit. Skal vi ikke lige tage Kit Kongen? Nej, vi tager Kit Over. Jeg tror jeg går bare ind i lavaen. Jeg har lortearmor på. Så kan vi tage noget Kit Konge på. Først tager vi OP, og så tager vi Kit Konge. Okay, jeg tager også Kit OP. Kit OP, det har jeg med som ekstra armor. Og sådan der ser det ud så. Kit Konge. Sådan der. Og så vi tager lige bare det her med som ekstra armor. Yes. Så den, og så... Ja. Og vil I så se noget, der er helt vildt fantastisk? Er I klar? 3, 2, 1. God apples. Det er hele mit team. Det er til vores team det her. Så vi har lidt at leve af. Yes. Det må vi få nakket ham her. Og den skal bare dø. Men jeg lige skal have med. Okay. Han er ikke så... Yes, vi nakkede en. PV. Jeg mistede. Det var godt. Ja, og ejeren han tog simpelthen alle Patricks golden apples i hans PV1. Ja, og det var selvfølgelig ret meget, men det må vi jo leve med. Sådan er det. Ja. Gør det ikke? Tag. Okay, jeg skal også bare ud. Okay. Hvor er det henne? De skyder, synes mig. Og så er vi den der... Okay, jeg skal bare dø. Han er ikke særlig god til at bruge ham der. Hvor er du henne? Jeg står... Er dig, der står og skyder ham der Rasmus? Eller hvad? Nej, Silas bund. Nej, Silas. Jeg er Silas, sorry. Og jeg spiser simpelthen super golden apples hele tiden. Ja. Det eneste jeg har. Det er det eneste vi kan leve af. Eller det eneste vi har. Yes. Max! Du vil gerne lige bare dø ham der, han skal bare dø. Jeg tror ikke han er særlig godt armor på. Han er ikke så stærk. Og jeg skal gå nok. Og de har simpelthen gjort serveren om til OPPP. Nej, det er kun dem der har rank, der kan sgu Kit OP, så... Nej, Lukas han kunne også. Jeg fatter ikke helt, og undskyld hvis I hører noget baggrund. Yes, jeg tager lige, jeg tror faktisk lige, at jeg tager en tekst på. Så 2 sekunder, så er vi tilbage, når jeg får den på. Og jeg var godt nok lige ved at dø. Og det var jeg ikke, men altså. Er han FK eller hvad? Nej, det var han. Undskyld, at der er en, der råber i baggrunden. Han skader ekstremt meget ham der. Har han 6 stærkt ud? Jo, det gør han så. Og det er så godt. Nej, ham der. Nej, han er ikke. Er det en charmet? Nej, tror jeg. Sådan der. Så langt. Okay, og jeg har simpelthen fået konge på en eller anden
mærkelig måde. At, ja, jeg ved ikke hvorfor. Og jeg skal lige noget, så jeg klipper, når vi er tilbage. Hej hej. Ja, så er vi tilbage. Og vi er simpelthen stadig ude på P. Ja. Så skal vi lige nakke ham der. Og så hvis jeg kommer til at klippe, og så optage, og så klippe, og så begynde igen. Nu må jeg også sorry i den der SMP, at jeg lige kom til at give så mange klip. Det var fordi, at vi lige skulle noget der. Det godt. Ej. Jeg var lige ved at skubbe ned. Det går da ondt, mand. Er du oppe i spawn? Yes, jeg skulle lige have speed og... Ej, jeg skal op i spawn. Jeg skal op i spawn. Ej, så er det kun. Men yes, i næste episode sørger jeg for, at jeg har penge. Så vi lige kan nå at komme til spawn, inden der kommer nogen. Nu bliver det fandme lige kigget på sin time. Og det her er Donator shoppen, hvor du kan købe en masse enchant, og du kan købe super golden apples. Og så kan du også enchant, men jeg ved ikke helt hvordan man får levels. Nej, og jeg har allerede vist her en gang. Og jeg ved ikke hvorfor ham deres navn står der. Og det her det er simpelthen bare de normale der kan købe her. Altså dem der ikke har nogen rank. Og så kan de stille emeralder der. Og så står der faction, men man kommer ikke i faction ved at gøre det. Så jeg tror de er ved at bare fikse det. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke død nu. Det er meget godt. Du er død. Yes, jeg skal få det her på spawn. Jeg tror ikke han er så stærk den der. Gå nu væk. Det ser ikke ud til at have enchanted ting på. Hvor er han? Hvor der? Ja, det er da mærkeligt. Dø! Han gider dø! Dø nu! Yes. Han burde da dø af det. Lige klip 2 sekunder, så er vi tilbage. Ja, jeg klipper ikke lige. Men tak fordi I så med på denne Kid på P video. Vi ses simpelthen i næste episode. Hej hej.